Altså, jeg ved slet ikke, hvor jeg skal begynde henne. Hold da op. Alene det har jeg aldrig hørt om den by, du kommer fra. Det er måske nok til at træde lidt tilbage. Altså, sådan, Skjern, hvad er Skjern? Eller Skjern? Skagen? What? Hvad hedder det? Skjern. Ja, det er flot. Ja, altså, det kan jeg slet ikke arbejde med. Og det, hver gang du åbner din mund, så kommer der en lang sang ud, jeg slet ikke sådan bryder mig om. Jeg føler mig bare på et helt andet niveau. Så jeg har faktisk glemt dit navn, men du er sikkert meget sød. Jeg vil bare ikke lære dig at kende. Undskyld. Nej, det skal altså være ordentligt bitch, så skal der bitch, ikke? Altså ikke det der one men sød skal det prøve at følge med. Der er kun en af mig, okay? Det er mig, så shut up der. Så! Godt så! Undskyld. Ja. Jeg vidste ikke en selvbruner på tube på os. Ja, stop nu op, altså.